Ej, hvad fanden er det? Ej, hvad fanden er det? Ej, ved du hvad fanden er det for noget, mand? Hvad fanden er det? Det var det vildeste dyr. Det var sådan, det var sådan noget truthørn. Cassowary står der. Hold da kæft. Glace New Guinea. Det tror jeg på. Det var det mest syge apparat, jeg nogensinde har set i lang tid. En blanding mellem en peacock og en svin eller sådan noget. Men det var da helt utroligt. Men seriøst, mand. Prøv så, hvordan den ser ud? Ja. Okay, jeg tror, det er en aggressiv mother, den der. Jeg tror, den har et horn på. Den har et horn. Den har et horn og et næb og klør. Så har det sådan noget truthørngevækst. Ja. Det var da sygt. Prøv lige at rejse op. Ej, det kan godt være, du kunne lade den til at rejse op. Den er måske næsten farlig en tiger. Hvor mange ben har den? 2 ben? Den har 2 ben, men det ser ud som, den kan rejse sig. Men den kan nok ikke hoppe, siden at det her gitter ikke er så højt. Det var da det sygeste dyr. Det faldt man da ikke. Say hello to the pig truthorn. Jeg har ikke lyst til at kigge med. Ja. Står der lige en lille hjort der.